Der er en dato i januar, som de fleste ikke taler særlig højt om, men den findes faktisk. Det er den 15. januar. Det er dagen, hvor størstedelen af alle nytårsforsæt, de falder fra. Planen den knækker, og hverdagen den tager over. Og de mål, man har sat op, de rører endnu en gang i skraldespanden. Jeg håber virkelig, at du ikke bliver en del af den dag i år. Fordi for at være helt ærlig, så fortjener du altså en bedre januar, end bare at give op igen. Du fortjener bedre end kurer, der aldrig holder. Du fortjener også ikke at skulle stå alene med det hele igen. Her det handler ikke om viljestyrke. Det handler heller ikke om, at der er noget galt med dig. Det handler om, at du har forsøgt at gøre det på en måde, der ikke passer til dit liv. Du kan sagtens bryde det her mønster her, og det kræver altså ikke perfektion. Det kræver ikke 0 kulhydrater, og det kræver altså ikke de her ekstreme kurer. Det kræver støtte, det kræver struktur, og det kræver en plan, der passer til din hverdag. Så lad os lige aftale én ting nu, hvis du stadig ser med. Du skal ikke være en del af Quitters Day i år. Du skal være en af dem, der fortsætter og kommer i mål. Hvis du vil have hjælp til ikke bare at starte, men at komme hele vejen i mål, så kom ind sammen med os. Hos Veldsmeden en vægttab, der skal vi nok sikkert følge dig hele vejen igennem processen. Vi kommer til at gøre det sammen, og denne her gang hele vejen.